Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der er vi taget ned til parken, fordi det er rigtig lækkert vejr i dag. Vi skal i dag lave en lille video, fordi at, vi har set den her udfordring, der var i 2020 i starten af året, som er en såkaldt splash challenge, der går ud på, at man går ud til noget vand, og så handler det altså om at gå på vandet i et sekund, eller hvor meget det er, jeg ved ikke. Man kan rigtig kalde det gå på vandet, men stå på vandet. Det skal vi prøve i dag. Så med mig til dagens udfordring har jeg Oscar. Hej. Velkommen til. Mange tak. Jeg så, du gjorde det på jorden på et tidspunkt. Ja, jeg har kun prøvet det på jorden, jeg har ikke prøvet det i vand. Så det bliver noget af en udfordring. Lad os se, om vi kan gøre det. Jeg har gjort det nogle gange selv. Vi skal altså se, om vi stadig kan finde ud af det, og måske give jer nogle tips til, hvordan I kan gøre det. Så nu varmer vi lige op lidt hernede på legepladsen. Okay, jeg tænker, jeg skal prøve at lave forlæns salto helt herfra, og så ned her på sanden. Der er langt ned. Jeg tror, jeg starter her. Der er altså rimelig højt op. Jeg tror, der er sådan over 2 meter. Det er der i hvert fald. Vi har besluttet os for at varme op på dem her, fordi at, vi har ikke lige lyst til at bruge vandet lige nu. Men samme teknik er det jo. Det går ud på, at man skal hoppe ud, og så glide ud over, og så ned og røre. Og så hoppe tilbage igen og lande, sådan så man lige er nede og rører vandet. Det er svært. Tænk på, at man skal jo hele vejen herned og røre sand, og så op igen. Den tror jeg var god. Lad os se, jeg også kan. Jeg kan prøve. Okay, den skal jeg lige have igen. Den. Ja. Ja. Og vandet. Skal jeg prøve forlæns? Okay. Forlæns, det er noget, jeg ikke rigtig har prøvet før. Det kan være, jeg skal prøve det i dag. Vi hopper over mod noget vand, og så starter vi ud derover og prøver at se, om vi kan gøre det derover. Nå, jeg lavede 360. Ja, du har lavet 360. Altså en hel skrue. Rør vandet, og så op igen. Eller så var det så ikke vand, vel, men så var det jorden. I kan få lov til at se klippet her. Han gjorde det altså også forlæns, hvilket jeg ikke rigtig forstår. Fordi jeg har aldrig prøvet forlæns. Skal jeg prøve det nu? Skal jeg bare gøre det? Ja. Jeg tænker lige at starte ud med en baglænder. Det var faktisk her, lige her, der gjorde det allerførste gang. Og det er et godt sted, fordi hvis den falder i vandet, så er det ikke så alvorligt igen. Så lad os prøve. Altså, jeg kan ikke engang, så gør jeg det ikke engang. Åh, det er svært faktisk. Det vigtige er, at man får kroppen indover, sådan så at ens vægt automatisk hopper tilbage igen. Altså, så du ikke ligger herude, men så du ligger, så kan du se, der er faldet allerede tilbage her. Så man ligger indover sig selv her. Jeg kunne huske, jeg stod også her lang tid og prøvede på det. Ja! Du må lige lære mig at gøre det forlæns, for det kan jeg ikke. Altså, hvordan? Pretty much bare det samme, som når du gør det baglæns. Du hopper ned, ud, og så bare husk, i stedet for at holde vægten forlæns, så holder du det bare baglæns. Okay. Fordi hvis du holder det forlæns, så hopper du fremad. Jeg prøver bare. Vi har da gjort det nærmest. Ja, men jeg tror heller, jeg vil gøre det herovre, faktisk. Okay, det er det, man får ud af det. Ja, nu er det altså tid til at få den ultimative udfordring og prøve at gøre det herpå. Og I kan se, der er altså rimelig langt ned her. Det er længere, fordi der er åbenbart mindre vand. Hvilket resulterer i, at vi skal hoppe endnu længere ned, og det kommer til at blive meget, meget udfordrende. Men lad os se, om vi kan. Der er altså rimelig langt ned, der er sådan her. Jeg tager altså udfordringen op og prøver at gøre det. Du rører sådan en lille smule. Jamen det er ikke nok. Der er altså rigtig, rigtig langt ned her, hvis man skal gøre det. Altså, det handler bare om at have vægten indover. Så det her, det er sådan meget anderledes. Det er sværere. Du sætter hænderne i, og så kommer du med fødderne, og så rører du vandet og kommer op igen. Nej, du skal først op og stå sådan ned. Skal jeg prøve? Wow! Er det ikke scary? Det er f***ing scary. Ned og ramme, og så får det op. Nej, hvor er det tæt på. Jeg prøver også. Okay, så det der skete, det var, at jeg lige glemte at sætte hænderne i, så jeg ramte lige på knæene. Heldigvis er det ikke nogen skade. Det kunne have været værre, men nu går vi ned et andet sted og forsøger os dernede. Måske er det nemmere. Wow. Okay, jeg skal også være med. Cycle full twist. Den var god den der. Okay, jeg prøver igen. Var det sådan? Ja.
Det kan godt være, at vi ligner nogen, der er virkelig dårlige til det her, men altså, I skal prøve det selv. Det er utroligt svært, når man rent faktisk er i det. Det er mega svært. Altså, prøv det derhjemme, hvis I ved det, men selvfølgelig pas på jer selv. Hvis I altså prøver det derhjemme, så kan I også lægge et klip op på TikTok. Det er meget populært på TikTok. Jeg fik sådan næsten 300.000 visninger på én video med det. Fuldstændig sindssygt, altså. Så har vi simpelthen fået Andreas med. Yes. Og vi skal ned mod havnen. Det skal vi. Ja, det skal vi. Er vi klar eller hvad? Om vi er klar. Selvfølgelig er vi klar. Hvis I gerne vil se en video, hvor vi hopper i havnen, så smid et like på den her video, så kan det være, vi gør det, for vi overvejer det rigtig meget. Vi har lyst til det. Han er bange. Det er godt. Du kan ikke, Vincent. Kom, oh, tak for at sige det. Tak, Andreas. What the f***? Jeg forstår det ikke. Ej, hvor er det nøjeren. Ej, okay, nøjeren. Okay, så lige nu der vil Andreas prøve at lave en stående helskru på græsset og prøve at lande den. Så nu må vi se, om han kan gøre det. Yes! Let's go! Let's go! Så er jeg lige kommet hjem. Jeg har fået sagt farvel til de andre, og jeg er simpelthen hjemme lige nu. Jeg befinder mig hjemme i mit eget hus. Det er ikke mit hus, jeg bor sammen med min familie, men ja, jeg er hjemme, som mange nok vil kalde det. Jeg ved godt, den her udfordring, det er måske lidt ligegyldigt. Det var ikke rigtig noget, man kunne bruge til noget, men i hvert fald var det sjovt og sådan lidt udfordrende at prøve. Men den her video er ikke helt slut endnu, fordi at rigtig, rigtig mange har spurgt om, hvilket setup jeg har. Altså, hvad har jeg? For jeg har lige købt nye ting til mit setup. Så det her, det er simpelthen mit setup. Det her, jeg gamer Fortnite primært. Ja, den åbner lige der. God timing, wow. Det havde jeg godt nok ikke lige forventet. Den var i gang med at opdatere, og så kommer den bare lige ind på Fortnite. Computeren er brugt, by the way. Den har jeg købt brugt, fordi jeg gad ikke købe en ny en. Det synes jeg simpelthen er for dyrt. Det kan være, vi gør det i fremtiden. Sådan altså, computeren er så ud. Det er altså ikke noget, I lige skal spørge mig om, fordi jeg ved ikke rigtig noget om computer overhovedet. Jeg har to skærme, på grund af, at så kan jeg have streamen kørende på den her, og spillet, eller whatever, kørende på den anden her. Vi har et webcam her, som er et Logitech C922. Og så har jeg selvfølgelig mit headset her. Aner ikke noget om det. Så har vi altså de nye ting her. Først og fremmest musen. Lad os starte med den. Det er en Glorious Model O. Eller Model O, som den altså hedder. Så har vi altså keyboardet her, som er et Ducky 1-2 Mini. Og tasterne, de er altså silent. Det vil sige, at der er ikke noget lyd, som når man trykker på dem. Hvilket jeg har været virkelig træt af på mit gamle keyboard. Så derfor investerede jeg i et nyt keyboard. Og det er vildt nice. Jeg er virkelig glad for det. Og så har jeg altså købt den sidste ting, som er en mikrofon her. Som er en Trust mikrofon. Jeg ved ikke 100% hvad det er for en, men alt det her udstyr. Jeg vil være linket ned i beskrivelsen øverst op. Det var lige en hurtig gennemgang af mit nuværende setup til streaming. Så hvis I ikke allerede følger mig på Twitch, så gå ind og gør det. Jeg er altså live hver eneste dag eller anden. Hop ind og følg mig. Det vil gøre mig super glad. Følg mig også på TikTok og Instagram. Det hele vil stå nede under. Og hvis det er, jeg gerne vil have, at jeg laver en gamingkanal med noget Fortnite. Jeg ved ikke helt præcis, om jeg gør det. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til det. Men smid i hvert fald et like på videoen, hvis jeg skal gøre det. Og skriv det ned i kommentarfeltet. Og hvorfor jeg skal gøre det. Altså, hvorfor vil I gerne se det? Og hvis I gerne vil op på skærmen, så den her kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så der er mulighed for det. Ellers så takker vi bare herfra. Så tusind tak for med. Vi ses en anden gang YouTube. Hej hej.